De fleste danske soldater fra flyvevåbnet i det nordlige Afghanistan bor i Mazar-i-Sharif. Men når man flyver længere østpå til Kunduz-deltaet, nær grænsen til Kina, sidder der 3 danskere helt alene i en lille tysk lejr. Uden dem ville NATO-styrken i Afghanistan have meget svært ved at operere med fly og droner i området. Ja, det er Kunduz. De 3 danske soldater er en del af flyvevåbnets radarbidrag. Vi kører på bystrøm lige nu, så der er ingen grund til at skifte taktisk. Så super, vi bliver sådan ja. Godt. Hej. Til hvor til plads. Deres arbejde består i at holde den danske radar i Kunduz kørende, så operationsrummet i Mazar-i-Sharif hele tiden har et opdateret billede af, hvad der foregår i luftrummet på den anden side af bjergkæden nede i Kunduz-dalen. Grunden til, at vi ligger herude østpå oppe i Nordafghanistan, det er, at der er en stor bjergkæde, der ligesom deler øst og vest op i 2. Og hvis vi ikke var her, så kunne de simpelthen ikke se ned i Mes, hvad der skete herude i øst. Kunduz er særlig vigtig for NATO's operationer, fordi det er en smuglerrute for både kriminelle og oprørere i Afghanistan. For de 3 danske soldater er det dog ikke det, der foregår uden for hegnet, der er den største udfordring. Når man er så lille et hold, er det derimod, at soldaterne kan sammen på det personlige plan. Ja, vi klarer det fint. Altså, vi har været heldige med, at kemien mellem os 3 er god. Så det er ikke noget, det har ikke givet de store problemer. Så klar har man behov for at være sig selv en gang imellem, men jeg synes, det kører fint. Udover at sørge for, at radaren fungerer rent teknisk, skal soldaterne også dagligt skifte de hemmelige koder. Koderne sikrer, at flyene kan tale med jorden, uden at andre lytter med. Det er teknik på højt niveau, men destruktionen af gårsdagens koder foregår på gammeldags facon. Hele det danske radarbidrag er på 45 mand. De 40 sidder i Mazar-i-Sharif, og de 3 sidder i Kunduz. Og selvom de af og til savner deres kammerater, er de faldet så godt til, at de ikke misunder dem fællesskabet nede i Mazar-i-Sharif. Jeg vil nok sige, at jeg foretrækker det her. Om det er så, fordi jeg har vendt mig til det, eller det er forholdene. Jeg synes, vi har på nogle områder har vi nogle bedre forhold her. Jeg kan godt lide at være her. Vi har det godt. Der er frit, og det fungerer rigtig godt mellem os 3. Kunduz er et hotspot i Afghanistan. Uden Claus, René, Sune og deres radar ville NATO have svært ved at køre flyoperationer over dalen. De sidste 2 måneder har de 3 soldater været på kald døgnet rundt. De er nu halvvejs i deres vagt for et fredeligere Afghanistan.